Hej, hej alle sammen. Hej, det er mig, Christian. Hej. Hvis I ikke har set det, så har jeg simpelthen fået en lille hobby med at tage en masse billeder med alt muligt. Især med gamle kameraer. Det er sådan lige det nye for mig, åbenbart lige nu. Men imens vi venter på en masse ruller blive fremkaldt, lige old school nok, så tænker jeg på, at vi kunne prøve at tage billeder med noget helt andet end et gammelt kamera. Nemlig noget lidt mere moderne. Min telefon. Kan man få vink? Samsung har nemlig sendt mig den her telefon, og det er en Samsung S20 Ultra. Allerede har jeg taget ret mange billeder med den. Jeg har haft den i cirka 2,5 måneder nu, og det er en syg telefon. Men for at den her video bliver lidt mere spændende end mig, så har jeg simpelthen inviteret en anden med. Det er nemlig Amanda! Amanda! Og grunden til, at jeg har taget Amanda med, det er simpelthen fordi, at Samsung faktisk også har sendt hende en telefon. Mm. Hvad hedder din telefon, Amanda? Det er en Samsung Galaxy S20 Plus. Der findes tre versioner. Der findes en S20, en S20 Plus og så en S20 Ultra, som jeg har. Og Amanda, hun har mellemmanden. Mellemmodellen. I går var Amanda og jeg simpelthen ude at tage en masse billeder, og det var fandme heldigt, det var i går, for det er godt nok lortevejr i dag. Det har bare øset ned, og i går var der sådan nogenlunde. Det var ikke fantastisk vejr, men det var okay. Nej, det blev da meget godt senere på dagen. Ja. Efter vi var færdige. Nej. Så ja, det næste I ser, det er simpelthen Amanda og jeg. Være ude til billeder. Ja. Rundt i Odense. Rundt i Odense. Altså, kommer de også til at kunne høre dig overhovedet? Nej. Er det kun min lyd, der bliver... Vi er kommet til Eventyrhaven. Er det ikke det, det hedder? Jo. Mm? Jeg tænker lidt, at jeg vil tage billeder af den her hvide... Hvad hedder sådan en? Det er sådan en lignende pavillon. Lukket pavillon, ikke? Jo. Spørgsmålet er bare lidt det der med, hvor tæt på og hvor langt man skal. For jeg vil gerne noget af det der med også. Det er sådan meget roligt. Ja. Ja, jeg tager et billede af dig. Ja, jeg prøver lige at zoome ind på dig også. Og der er også en fugl med. Åh, sygt. Først jeg tager lige billedet med hvidvinkel. Normal. Og så zoome. Det her, det er hvidvinkel. Prøv lige at zoome. Eller normal hedder det. Så tager jeg lige og zoomer. Jeg zoomer lige 5 ind. Sindssygt. Jeg tager lige nu billedet af den flotte kirke, der er derovre. Okay, så jeg tager først helt normal. Og så zoomer jeg bare derudad. Og så tænker jeg lige, at jeg zoomer lidt ind på den også. Hold da op. Kan den så ikke vende? Jo, det kan den godt. Jeg elsker stier. Jeg elsker, hvor man kan se langt væk sådan. Sådan en lige vej, som denne her, den er bare ikke lige så pæn. Så i den her lille sving her. Med stenen. Hej! Det er pænt. Altså det her, det ser også flot ud. Fordi det er flot med... Træerne, der spejler sig i vandet. Nice. Det tror jeg faktisk bliver meget godt. Kan du se stenen dernede? Jeg prøver lige at tage et normalt billede af den. Og så zoomer lige 30 gange ind. Shit. Jeg tager også lige zoom 10 gange ind her. Sådan, jeg tror jeg fik det. Ej, hvor den flot. Noget, der er sygt nice. Nu skal vi lige passe på, at vi ikke bliver kørt ned. Det er det, der er sygt nice. Noget, der er mega sindssygt, det er, at jeg kan tage billeder med mit frontkamera her med 40 megapixel. Så lad mig lige prøve at tjekke det ud. Men det er også lidt farligt, for så kan man virkelig se alle mine urene huder. Okay, jeg prøver lige at tage et billede opad. Frøperspektiv. Hedder det ikke det? Det tager du ikke med. Det blev rigtig godt. Har du taget det? Ja. Hvor det gik hurtigt. Jamen, jeg ved bare, hvordan jeg skulle tage det jo. Tror du kan tage det der, tage et af mig-agtigt? Jeg kan da prøve. Mm? Shit, jeg har nøje på. Jeg ved ikke, hvordan sidst jeg har gynget. Jeg var altid så bange for gyngerne. Har I ikke et godt fif til, hvordan man kommer op i fart? Sådan her. Jeg vil godt stoppe dig, hvis det er. Vil du gerne stoppe? Okay, jeg prøver at hoppe af, okay? Så bare tag et billede nu. Sæt den i gang nu. Okay. Shit, er vi klar? Fuck, nej, dårligt. Ej, sygt nok.
Nu vil vi prøve at tage et. Den går ind og bruger alle alle linser i kameraet. På én gang. Stop, hvis du har, hvad du skal bruge. Okay, jeg har stoppet. Fint. Så er det, man. Jamen, det kan vi bare se på senere. Ja, vi gør det. Hvis du prøver at stille dig hen, vil du prøve at stille dig hen til den der? Så tager jeg lige et normalt billede af dig, okay? Skal vi fandme se det her zoom her, for det er fandme sygt, det er. 5 gange zoom. 10 gange zoom. Du kiggede lige lidt op sådan. Og det her, det er 30 gange zoom. Det er helt åndssvagt. Okay, jeg prøver lige 100 gange zoom. Shit. Jeg kommer helt ind på dit øje. Ikke ryk dig. Nej, nu rykker du dig. Nej. Ej, det er faktisk rigtig dårligt. Tag det lidt ned fra, okay? Det er fint, jeg sådan der. Det bliver godt. Du ser høj ud. Så okay. Jeg er sådan en type, der tager altså, billeder af alt muligt random. Okay, jeg prøver at tage et billede med 64 megapixel. Ja. Sådan. Nice. Nu har jeg i hvert fald taget et. Amandas telefon kan tage billeder med 64 megapixel, men min kan simpelthen tage billeder med 108. Sygt! Jeg tænker lige at tage et billede af de meget fine sommerfugle, der er herude i søen. Okay, og så prøver jeg også lige at zoome en gang. Jeg tager lige og tager et billede op af toppen deroppe. Det bliver fandme godt. Vi har lige set et dyr, der kommer nogen på cykel. Ej, oh, nej, der er en rotte eller andet. Ej, ej, men, jamen det kan jeg ikke, der kommer cykler nu. Ej. Ej, det er stor. Ej, tænk hvis den angriber. Ej. Prøv altså også lige hurtigt at tage et billede med den her på min telefon. Er det ikke svært at holde stille? Nej, der er sådan noget stabilisation i. Åh, oh, det bliver godt. Ew. Ej, se halen. Ja. Ej, den er virkelig ulækker. Ej. Ej, Amanda, filmer du mig? Jeg har det sygeste billede. Nej, bliv der. Det anden, den er lige her. Okay. Jeg vil gerne have et sygt billede af dig, little dog. Sådan der. Åh, jeg prøver lige at tage et billede her. Og det er også med træet måske. Jeg tager et træ. Det bliver godt. Det bliver rigtig godt. Det her, det ser meget pænt ud med det her bladværk her. Så får man lige lidt baggrundslør her. Man kan zoome 5 gange ind og 10 gange ind, og så kan man lige få en syg slør faktisk. Hey, måske kan jeg lige teste med brun her egentlig. Det var 5 gange zoom, og så tager jeg lige et normal. For så kan I se, hvordan det bliver. Sætter du dig der? Sådan. Du kan i hvert fald filme noget i 8K. Lad os lige teste ud, jeg har faktisk aldrig prøvet det før. 8K. Hov, man kan tage et billede mens også. Det prøvede jeg lige at gøre. Sygt nok. Hver gang vi er her, så tager jeg et billede af den her trappe. Så det gør vi igen. De her ender, det ligger bare chiller for hårdt. Sygt. Du ligner virkelig en, der bare er ved at udforske hele verden. Jeg tager lige et billede af kirketårnet derhenne, fordi det er langt væk, og jeg gider ikke til at gå derhen. Ej, sygt nok, jeg fik en fugl flyve derhen imens. Det så mega sygt ud. Vi tager et selfie. Okay, det er lidt dårlig belysning. Ja, er det ikke det? Du er nok bedre til at holde det. Men det er fordi, så skal vi kigge lidt mere op. Jeg tror ikke, det bliver godt. Oh. Nej. Det bliver ikke særlig godt. Prøver vi igen. Det er nok meget skygge på, men det er da et selfie. Vi har sådan en søhest her i Odense. Jeg tænker lige at prøve at tage et billede af den. Først et helt normalt et. Sådan der. Og så et 5 gange zoom ind. Og så tager jeg også lige 30, bare lige for sjov. Kan vi lige se, hvordan den ser ud i hovedet? Stil dig lige derinde. Jeg vil gerne have, at du stiller dig derinde. Ja, sådan. Er det godt? Jeg synes faktisk, det er godt. Så. Og jeg kommer lige til at tænke på, hvis jeg tabte telefonen ned i vandet. Så er det fandme godt, den er vandtæt der. Altså, du skal sidde sådan derovre i midten af det der. Det der var her. Nej, ikke der. Ja. Vil du ikke stille dig ud på broen, lige sådan lige herinde på den her?
Hvis du stiller dig hen ved gelænderet her. Der er en svane, der meget gerne vil have taget et billede. Ej, underligt. Der er to. Ja, der er der også. Ej, se deres unger. Ja. Ej, hvor er de søde. Sådan. Ej, den ser mærkelig ud. Zoom lige 5 ind på den. Kæft, det ser sindssygt ud. Christian sætter sig lige over på stammen her. Den kæmpe stamme, der er. Og så vil jeg prøve at tage et billede. Hvis det er muligt for mig. Og så vil jeg gerne have, at du tager hånden sådan her, som om du kigger langt. Nej, det var sjovt. 10 gange? Bare tryk på 10. Hold da op. Det er helt inde i hovedet på dig. Jamen, bare gør det. Men det prøver vi. Sådan. Jeg prøver lige at tage et billede af Amanda, der sidder hernede i græsset. Ser det mærkeligt ud, det her? Nej. Der er ducks. Sådan nogle små ænder. Det er familien Duck. Ej, den er tæt på mig nu, den her anden. Oh, jeg fik et sygt billede af anden der. Prøv lige at tage et billede af dig sådan her. Zoomer lige ind 5 gange. Det ser i hvert fald glad ud. Som I så på videoen, så prøvede vi en funktion, der hedder Tag 1. Den tager simpelthen et billede med alle de her små kameraer om bagpå. I kan godt se, at der er rimelig god chat af kameraer ved mig i hvert fald. Hvordan ser din ud? Skal vi lige tage coveret af igen? Sådan her. Så kan vi lige sammenligne her. Ja. Det her billede, det øverste her, det er det, de vælger for os, som om at det er helt det bedste billede-agtigt. Mm. Og så har vi en lille video her. Nej, mig der gynger stille og roligt. Jeg tog et billede af den her sådan sø, eller... den her å, og der, det her billede, det er jo selvfølgelig mega nice, men så tog den det her billede, og det ser bare vanvittigt ud. Det er virkelig, virkelig godt. Virkelig et sygt billede, men den har selvfølgelig også taget en hel masse andre billeder, og den har lavet en lille gif her, og... Men det her, det er jo så billedet, den har valgt. Ja, det er ret sygt egentlig. Mm. Men det fedeste... Er det ikke det med baggrundsstyring? Jo, nu har jeg det rigtigt. Og man kan også trykke her, skift baggrundseffekt faktisk. Ja, så kan du selv bestemme, hvor meget du slører. Ej, hvor vildt. Ej, det vidste jeg ikke engang. Det er mega sygt. Vi var også faktisk i går aftes lige ude til nogle billeder, og den har også en funktion, der hedder nattefunktion. Så jeg har det her, for eksempel det her billede, det er sådan ganske normalt, stille og roligt billede. Og så det her billede, det er taget med nattefunktionen. Man kan godt se, at det bliver sådan lidt mere lyst og sådan lidt mere spændende. Mm-hmm. Det ser ikke så nøjeren ud, vel? Nej. Det er sådan lidt, okay, der sker noget nøje her, og så... Ja. Ah, hvor lækkert. Det var hyggeligt at tage billeder med os, mor. Ja, det var så. Mm. Tusind tak, at I tog med, og så håber jeg bare, at I vil følge med en anden gang. Og så ses vi ellers bare i næste video. Hej hej. Hej.